Dag, dem siger jeg. Nu vil jeg prøve noget nyt. Øhm, det med, at jeg vil begynde at så spille nogle spil. Og så dem, som I skal vælge imellem. Øhm, ja, de kommer bare op på skærmen nu. Det der spil, eller hvad? Eller måske det her, det ved jeg heller ikke, det finder vi ud af, men bare skriv ned i kommentaren, det jeg skal vælge. Eller hvad med det her, kan det måske friste jer? Og så det her sidste spil. Og I styrer det selv, I skriver bare ned i kommentaren. Så finder jeg ud af, hvad fanden jeg vil spille. Så jeg har lagt 3-4 spil ind, som I kan vælge imellem. Men vi ses, når jeg begynder på det, eller hvad fanden jeg lægger en video ind igen. Hej.